jeg vil gerne snakke på den her guitar. Hvor meget koster den? Jamen, den koster omkring 2.000. Nå. Så var det ellers for dyr. Er der nogen dyr det? Goddag, Grete. Ja, skål, min fred. Grete, det har til vand. I kan bare svare. Ja. Jamen, det er svært på, så lidt op. Ja, fint. Jamen. Nej, jeg skal købe den her film. Jeg skal købe den her film. Nej, nu stopper du. Sæt dig ned, gamle dame. Jeg skal købe den her film. Hvor meget koster den? Jamen, den koster hvad? Nu stopper du. Hey! Hey!